Hej, jeg hedder Jesper Skiby. I 1992 styrte jeg en masse styrt i Italien og slog mit hoved, fik kraniebrud, indre blødninger og lå halvanden måned på hospitalet. Det samme år vandt jeg en etape i Tour de France. Men et par år efter kunne jeg alligevel mærke, at der var sket noget. Pludselig faldt jeg om. Jeg har fået epilepsi. Jamen, epilepsi stammer jo fra et styrt på en cykel i 92. Og det kom i udtryk for, at jeg simpelthen bare sad og var derhjemme, og så faldt jeg bare om. Og så vågner man op. Og så tænker man, hvad fanden sker der her? Man er øm i hele kroppen, og man er bidt sig i kinden og alt det der, ikke? Det var rigtig ubehagelige oplevelser. Altså lidt totalt forvirret, faktisk. Hvad der egentlig skete her, ikke? Og så kørte de så de der tests og sådan nogle ting, og så fik jeg så at vide, at jeg, hvad hedder det, jeg havde haft et epileptisk anfald. Det sagde de sådan til mig med det samme. Og der var jeg jo med at tænke, hvad fanden er epilepsi, ikke? Altså, det er ikke lige noget, der lå nærmest for. Det skal jeg være ærlig indrømme. Og hvad tænkte du om det? Først tænkte jeg om det må være ligesom at have influenza, det må være gå væk om en uges tid. Men altså, det gør det bestemt ikke. Det er for livet. Jamen, jeg følte, at det var flovt, at jeg havde sygdommen, at jeg havde fået sygdommen. Og jeg følte mig flov over, at epilepsi, det var da en... Kan du følge mig? Skal du en nederen sygdom at have? Altså, det var sådan lidt et handicap-agtigt ting. Og det er det jo også. Selvfølgelig er det det. Men altså, for fanden. Først og fremmest kunne jeg mærke det i min hverdag ved, at jeg skulle spise, have medicin hver dag. Og så kan man mærke det, for eksempel, altså, den der, du har en angst, når du er faldet om. Du har en angst hele tiden for at du er bange for at falde om igen, og hvor falder du om henne? Det er så én ting. Det er en selv, der har den angst. Så har du også en angst over ikke at ville udsætte dine pårørende for det her igen, for det er en meget grim oplevelse for de pårørende at se. Og så har du faktisk også en angst, fordi at du ved, at samfundet har jo ikke der er ikke blevet oplyst nok om epilepsi, så folk aner ikke, hvordan og hvorledes de skal gribe de her ting an. Så der er der en angst hele tiden. Der fylder altid en angst med. Når du åbner den her æske med den her diskussion, så er der jo en masse ting, vi kan tage. Såsom folk er måske flov over at fortælle det, fordi det er ikke en sygdom, som folk kender noget til og tænker, hold nu kæft, ikke? Nu må det stoppe. Ikke? Praktiserende læger ved ikke noget nok om det. Hvilket er rystende. Altså, nu har jeg en fantastisk læge, som virkelig har sat sig ind i det. Ikke? Men jeg har også haft læger, som siger, at du behøver egentlig ikke at tage det der medicin. Det behøver jeg faktisk ikke. Mm. Og Hvad gjorde det ved dig? Det gjorde, at jeg blev først og fremmest ked af det. Men det gjorde også, at jeg blev flov. Fordi jeg gik rundt og tog noget medicin, som jeg ikke behøvede. Indtil jeg så fik at vide, heldigvis inde på Rigshospitalet, at selvfølgelig skal du have den medicin, når du er sindssyg. Hvad med din familie? Hvordan har det påvirket din familie, at du har fået den sygdom? Nå, men det skal ikke være nogen hemmelighed. Altså... Mette er meget, hun ved selvfølgelig, hun ved, hvad hun skal gøre. Men det er da ikke sjovt som pårørende. Det er da utroligt ubehageligt. At være vidne til, og dør han eller dør han ikke? Altså, det er jo på en grund der, vi er, ikke? Hvad sker der nu? Altså, jeg kunne godt ønske mig, kan man sige, måske en eller anden form for, måske noget mere hjælp faktisk til de prøver.
Fordi det er jo, de bliver ligesom holdt uden for det her. Det er dem, og de får en forskrækkelse også, ikke? Altså hvis man for eksempel har børn, der har epilepsi, eller en børn har fædre, der har epilepsi, synes jeg, man skal tage fat af børnene og få dem til at snakke med nogen om, hvad er det egentlig, der sker her. Så de ikke føler, at de skal passe på deres forældre. Sundhedsvæsenet skal mere sige, prøv at høre, vi skal også tage fat om dem, som er rundt om. Og fortælle, for eksempel hvis det er børn, hvis forældre har epilepsi, prøv at mor og far dør, ikke? Fordi sådan og sådan og medicin, så skal du også bare huske og sådan og sådan. Det er bare, vi kan lige så godt bekæmpe de her symptomer med det samme, i stedet for bare at lade som om det ikke eksisterer, for det gør det. Jeg er godt klar over, at der er masser, der er meget mere hårdt ramt end mig, og det er også derfor, at jeg sidder måske lidt her som, hvad kan man sige, en privilegeret mand med epilepsi. Fordi jeg har ikke nogen anfald, men der er masser, der er anfald hver dag, eller hver anden dag, eller hvad fanden ved jeg, hver uge. Det er dem. De er vigtige. Altså, så synes jeg, hvis jeg skulle pege på noget, så vil jeg sige, jamen, meget mere oplysning omkring det. Psykologhjælp til de pårørende, hvis de trænger til det, hvis de vil have det. Og det er bestemt psykologhjælp til børn, hvis forældre, som har epilepsi. Og så, hvad kan man sige, mere oplysning, at epilepsi er en pissefarlig sygdom. Og hvad skal man gøre, hvis og så frem man oplever et menneske, der har epilepsi? I stedet for at gå videre ned ad strålet, så siger man, fuck, nu må jeg ikke komme videre. Han er sikkert fuld eller et eller andet. Altså, det er jo det, epileptikere møder. De er fulde, eller de er, fordi de tisser i bukserne, hvis de gør det, hvis de er epileptisk anfald, eller hvad ved jeg. Altså, der er nogen, der siger, hvad fanden, de bliver forskrækket i stedet for at hjælpe. Ikke? Lad være med at være flov over jeres sygdom. Stå frem. Vær ærlig omkring den. Og hjælp andre, hvis I kan. Fordi der er ikke noget at være flov over.